Hej og velkommen til US Fan Video. I dag vil jeg gerne vise nogle fødselsdagsting, som jeg har fået. Og her der er der en Taylor Swift kasket. Og her der er en t-shirt og hættetrøje og figurer og øreringe. Nogle øreringe. Og så har jeg fået sådan en nøglering og nogle Quidditch, armbånd, taske og en VIP-package. Og sådan en her kort. Og så har jeg også fået Ronja Røverdatter-billetter i fødselsdagsgave også, som jeg skal ind og se i december, den 18. december, i Folketeatret. Og her der er sådan et glas her med Taylor Swift. Og her der er sådan et cover med Taylor Swift. Og jeg er glad for alle mine gaver, og jeg kan godt lide mine gaver, det jeg har fået. Her der er sådan en, det er udstået VIP package, og her der er der sådan en med nogle plakater i, og så er der sådan nogle forskellige ting, sådan en taske, og så er der sådan nogle her. Der er der sådan en man kan på sit tøj. Sådan en her. Sådan der. Og så er der sådan nogle kort og alt muligt, og postkortbilleder. Og så her, der er der sådan en, man kan få på. Sådan en, der kan gøre sådan her. Og så er der sådan en, man kan have på rundt om halsen, hvor der står VIP på. Der står der, det Æres Tour. Og husk her at abonnere og like min video.